Patrick. Min TV er købt et skib og tager dig her væk fra. Åh, Patrick. Ja. Jeg går derop, Carlsen. Når jeg er det store elmetræ. Det var da jeg er fri til Judith. Jeg vil ikke høre på det. Jamen, helt væk. Ja, ja, selvfølgelig. Nej, du skal ikke ringe til politiet. Den får jeg fjernet næste uge engang. Jeg får en fjernet her eftermiddag. Det er i orden. Ja. Nu skal du satan ned med at høre, Judith. Ved du, hvem det var at ringe? Det var Carlsen, den satan forbandede forpulte idiot til vores nabo. Han ringede kraftedet mig og mente, at jeg skulle have fældet en stor elmedrej ude i have. Så sagde jeg fanden ned med til ham. Ved du hvad, hvis der er noget, jeg blev fældet her i nabolag, så er kraftedet med din kones fede ben. Dem kom jeg kraftedet med hen, og så saver ned ved lår. Og så hiver hende efter havetrøjt, og så slæber hende rundt i hele byen, så de kan se, hvor fed og grim ulækker hun er. Jeg ved godt alle sammen. Hvem der er, bestemmer her i byen, det er fanden nede med værn. Ja, når vi har fået alle de penge fra... Grimme Mondeo er hans den nye, der han har købt. Hvor fanden han ellers har fået de penge fra? Smider fanden med en tændt motorsav igennem kabinen af han. Kan han få lov at rasere fuldstændig ind. Og bare tape rundt om med gashåndter på, så er fuld Rebecca rundt i kabinen. Der er Carlsen, han har lige fået rigeligt, han begyndte at se Hulk lidt i telefon. Og begynder at tro med, at han går ind og hænge sig selv ind i garage. Jeg fandt ikke nogen, der skal komme og fortælle mig, hvilken træer jeg skal have lov at stå på min matrikel, og ikke skal stå rundt omkring. Men jeg tænkte sådan set lige på, at jeg ville gå ud i have og få tyndet lidt ud, så vi kunne få noget solskin ind på dine kønne kæmmer. Det tror jeg jo gør rigtig godt af, Judith. Så jeg vil lige gå ud for at rende gang i Stiga.